Vinkel mellem linje og plan i rummet. Det her er en video, der er ved at se, for det er en lille smule anderledes, end man måske skulle tro. Jeg har mit plan her. Jeg har min linje L. Den spidse vinkel V her, det er den, man ser her på tegningen. Og den stumme vinkel, den ligger her. Det er W. Og så har jeg tegnet L projekteret ned på alfa, og det svarer bare til, at ja, det er faktisk skyggen her, at den linje, der ligger her, hvor alle punkterne er projekteret ned på planen, det er den der linje. Men hvad er det, vi har at gøre godt med, når vi har en plan og en linje? Jo, linjen den har jo en parameterfremstilling, og der kan vi jo få retningsvektoren. Det er den, jeg har skrevet der, retningsvektoren fra linjen L. For planen, der har vi jo altid en normalvektor, altså normalvektoren for alfa. Og normalvektoren, det er den røde linje her. Den har jeg også tegnet ind på min figur her nedenfor, fordi nu er der faktisk to tilfælde, jeg vil lige redegøre for. Det her, det er min normalvektor til planen. Lige nu kan vi jo sige, at den stritter opad her, og så er vi nemlig i tilfælde 1. Vi kan se normalvektoren heropad og min linje L. Vi er jo interesseret i den vinkel, der ligger her. Det var min vinkel V. Men hvad sker der, hvis vi bruger den formel her? Altså, hvor vi tager og prikker normalvektoren og prikket med retningsvektoren her. Jamen, så finder jeg jo vinklen mellem de to vektorer. Det var jeg slet ikke interesseret i. Jeg var interesseret i den der. Hvis den her vinkel mellem de to vektorer her, altså hvis den der vinkel, nu har jeg nemlig kaldt den theta, læg mærke til, den hedder ikke V i dag. Den hedder theta. Hvis den er spids, så er vi altså nede i det tilfælde der. Og så skal vi finde vinkel V ved at sige 90 minus theta. Og hvorfor det? Jo, vi er jo enige om, at normalvektoren her, der er jo 90 grader her. Og hvis vi finder den der, så skal vi bare sige alle de 90 grader minus den der vinkel, jamen så får vi jo den, der er tilbage. Det kan man også se på tegningen her. Så var der jo også det andet tilfælde, det var, at vi havde vores normalvektor til at gå ned af papiret her. Det er den, jeg har tegnet der. Så finder jeg jo en vinkel, der er stum lige pludselig. Og det er så den vinkel, der ligger... Ja, det er næsten faktisk nemmere at se på figuren. Det er den vinkel, der ligger hernede fra normalvektoren og op til den sorte linje. Og den er jo altså større end 90 grader. Hvis det er tilfældet, så skal man altså finde vinklen V ved at sige theta minus 90 grader, altså det blå stykke, minus de 90 grader, der ligger der, så får man den sorte vinkel V ud af det. Husk det. Tegn små figurer. Spids vinkel, stum vinkel. Husk, at det er altså ikke V, der står der.